prins Richards bisættelse er ved at være overstået. Vi venter nu på, at gæsterne begynder at forlade kirken. Først ser det ud til at være prinsesse Benedikte og hendes familie, der forlader Evangelische Stadtkirche. Dronning Margrethe og prins Henrik har netop forladt Evangelische Stadtkirche, og nu forlader Sveriges dronning Silvia og Norges prinsesse Märtha Louise også kirken i Bad Berleburg. De kører nu mod Berleburg Slottet, hvor der vil være reception for særligt inviterede gæster.
Det hollandske kongepar, prinsesse Beatrix, Holland har forladt området ved kirken, og de blev efterfulgt af kronprinsparet, danske kronprinspar, og de græske kongelige, anført af kong Konstantin og dronning Anne-Marie. Også prinsesse Madeleine har netop forladt Evangelisk Sestartkirche. Og det er altså for at tage til reception på Berleburg Slot, hvor prinsesse Benedikte og hendes børn, Nathalie, Alexandra og Gustav, er værter ved denne særlige reception i anledning af mindegudstjenesten for prins Richard, der døde 13. marts, og i dag er blevet bisat i Evangelische Stadtkirche i Bad Berleburg i Tyskland. De øvrige gæster er efter de kongeliges afgang nu ved at forlade kirken. Og det var efter en afslutning på højtideligheden i kirken, der blandt andet blev præget af musikstykket Vivaldis fire årstider. Det var Vivaldis forår, der blev spillet inde i kirken og skabte en smuk stemning derinde. Kirken, der var pyntet med forårets blomster, har i det hele taget været en oplevelse i sig selv for familien og gæsterne. De kongelige er altså kørt til Berleburg Slottet til receptionen. De øvrige gæster, der er inviteret til receptionen, de spacerer til slottet, der ligger bare 5 minutters gang herfra. Michael Ellefeldt fra Egeskov på Fyn forlader kirken. Og hendes majestæt dronningens tidligere advokat Henrik Vedel Vedelsborg med fru Birgitte forlader kirken, hvor 400 gæster altså deltog i bisættelsen af prins Richard. Det var ikke muligt at være inde i kirken under bisættelsen for den fremmødte presse. Men ude fra pladsen foran kirken var det tydeligt at høre de smukke salmer, der blev sunget, og de smukke musikstykker, der blev leveret af nogle af regionens dygtigste musikere. Der var blandt andet en fantastisk version, udgave, fortolkning af La Dernière Adieu, det sidste farvel. Det blev leveret af en af regionens dygtige blæsere. Og Dernière Adieu, det sidste farvel, det er altså det, som gæsterne, familie og venner har fået med
en af Bart Berleburgs helt store profiler gennem mange år, prins Richard. I det hele taget er det en smuk afsked, der er blevet taget med prins Richard. En afsked, der har været planlagt helt ned i mindste detaljer, og alt er tilsyneladende gået helt efter planen. Nu er det altså planen, at dagen skal rundes af med en reception på Schloss Berleburg, hvor prinsesse Benedikte og hendes børn er værter for et helt særligt inviteret selskab. Det vil sige, at ikke alle af de 400 gæster, som har været som har deltaget i mindehøjtideligheden i Evangelische Stadtkirche, ikke alle vil gå til slottet og deltage i receptionen. Her er det Peter Sobel og hans søn Nikolaj, og de er på gæstelisten på Schloss Berleburg og spacerer altså derhen nu. Også Philip von Madsen-Plessen, som kommer her, en nær ven af Berleburg-familien, han deltager i receptionen. Prinsesse Benedictes tidligere hofdame, Karen af Rosenborg med Molise Juel Brockdorff. Birgitta og Kjeld Hellingsø, der har kendt prinsesse Benedikte og prins Richard i mange, mange år, forlader nu kirken. Og i det hele taget er den danske del af selskabet her, de er inviteret med til receptionen på Schloss Berleburg. Her er det Frank Uhrenholdt med sin hustru Majse og den danske skuespillerinde Ellen Hillingsø forlader Evangelische Stadtkirche.
En af deltagerne i højtideligheden i kirken har netop fortalt, hvordan det var at sidde derinde og opleve det sidste farvel til prins Richard. Og det var en meget, meget bevægende og smuk oplevelse at være i Evangelische Stadtkirche og høre og opleve også præsten Claudia Lassel Binder, en nær ven af Berleburg-familien, som altså stod for selve højtideligheden for det ceremonielle i kirken i dag. Så er vi så småt ved at være klar til at runde Billedbladets live-dækning af prins Richards bisættelse af. Det har været en meget, meget bevægende dag, en smuk dag. Det har også været en trist dag, og der er ingen tvivl om, at prins Richard han efterlader sig et tomrum på Berleburg Slottet og i Bad Berleburg. Vi runder altså live-dækningen af mindehøjtideligheden af nu, men du kan fortsat følge med i alt det, der sker her i Bad Berleburg på billedbladet.dk og Billedbladets Facebook. Og så kan du se frem til en fyldig dækning af prins Richards bisættelse i denne uges udgave af Billedbladet.